Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Spyro The Reignited Trilogy, som altid må gerne efter et like og abonnere og blive en del af Bjørnebanden i dag. Lad os komme videre. Vi er simpelthen her, hvor at vi skal kæmpe mod en, der hedder Metalhoved. Wow, der er en stor... Okay, der er en dude deroppe. Vi går ind og kæmper mod Metalhoved. Tak fordi I ser med. Husk at skrive nogle kommentarer efter nogle likes, fordi så ved YouTube, at I godt kan lide den her video. Og så er der flere, der kommer til at se den, fordi YouTube fungerer på den måde. Det er lidt åndssvagt. Sådan fungerer det simpelthen. Så er vi ved at være klar til at kæmpe mod Metalhoved. Okay. Drenge og piger. Lad os se, om ham her er en frækkert. Og hvordan han ser ud. Wow, der bliver kastet ting ned mod os. Ikke i orden. Oh my god. De kaster... Oh, han har... Oh, okay. De har fået beskyttelse på sig. Det havde de da ikke før, dem her, i den sidste bane, hvor jeg mødte dem her. Ved du hvad, i virkeligheden ikke også, så er det altså ikke bananer, de kaster med. Så er det noget helt andet. Hvem vil også kaste med sin mad? Altså, så hold dig væk. Det kunne være fedt, hvis det i virkeligheden havde været noget helt andet, de kastede med. Og så de så havde censureret der og tænkt, ah, måske skulle man ikke lige lære børn at kaste med deres poop. Så det er sådan noget, det hører man altid, at aber gør, ikke? De kaster med deres ting. Åh, nej, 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 nej! Okay, no, man kan løbe ind i dem. Okay. Åh, nice. Okay. Ej, så bliver jeg bare flækket i det sekund, jeg kommer op. Det er simpelthen ikke i orden. Hold dig væk fra mig. Se, nu har jeg bare sådan en blå bavian hygge ting. Oh, der er faktisk en kylling her. I orden. Hvad? Jeg er lidt bange for at jeg springer mig selv i luften her. Så sådan. Haps, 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 haps. Så lad os komme herop. Vent, jeg synes ikke jeg fik den der sidste røde diamant her. Eller det er en rubin. Er det ikke, er de rubiner? Nej, jo, er det ikke rubiner der er røde og emeraler som er blå? Nej, emeraler er grønne, er det ikke det? Det er smaragder, tror jeg der er blå. Oh my god. Jeg er ikke sikker. Jeg tror det. I må gerne rette mig ned i kommentarfeltet. Jeg kan faktisk ikke huske det. Er der nogen af jer der ved det? Tell me. Rubiner er røde. Nej, rubiner er røde. Er det ikke det? Rubiner er røde. Emeraler er blå. Nej, emeraler er røde. Nej, emeraler er grønne. Er det ikke det? Jo. Oh my god. Det, I kan godt høre, jeg har ikke købt sådan nogen så tit. Metalhoved er begejstret for at møde dig. Hvis du angriber den strømpål, og skulle strømmen slås fra. Alle drager er fundet. Okay, så han bliver poweret op af noget grønt, tror jeg. Vent lidt, hvad? Ah, au, og vi må ikke løbe ind i dem her. Det vil faktisk give mening. Så den skal flække. Okay. Det giver en god nok mening. Au, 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 au. Jeg får tæsk, fordi jeg ikke kan se noget. Okay, han kan simpelthen selv komme til at ødelægge dem. Ah, det er dumt, at have taget så meget skade mod den første. Det var sådan... Det var dårligt spillet, faktisk, bare. Det der. Det går godt at gøre bedre. Selvfølgelig gør jeg det. Jeg har altid gjort det bedre. Oh, der er ting, jeg gemmer her. Glemmer. Der er ting, jeg gemmer! Nej, der er ting, du glemmer, Jørgen. Jeg sprogspasser den helt vildt meget nogle gange. Det er godt... Oh my god. Okay. Let's do this, boys! Leroy Jenkins! Åh, nej. Åh, nej. Ja, tak. To flækket. Det er den der dumme bavian ovenpå. Nej. Nej! Nej! Hvad? Nej. Og så får jeg hoppet forkert. Nej, jeg hoppede så meget forkert der. Ved du hvad, vi vinder den her gang. Jeg hoppede så forkert der. Det var sådan... Åh, nej. Hvad laver jeg? Okay, jeg kan godt nå det, hvis den står og blinker. Det er måske meget rart at lige vide. Nu kan jeg ikke nå den. Der kunne jeg godt nå den. Der kunne jeg godt nå den. Der kunne jeg godt nå den. Sådan. Hvad ved du bare? Kan jeg stå og... Nej, det kan jeg ikke. Nej, okay. Det går fedt, hvis man bare kunne inden kampen lige der. Jeg kan nå at flække dem. Hvis man skynder sig, kan man måske nå at ødelægge en masse. Det er bare mig, der er langsom. Det kan man nok godt. Det havde været smart, hvis jeg havde skyndt mig endnu mere. Sådan, to nede. Nej, au, au.
Nej. Sådan. Hey! Nå, så faldt han bare om. Okay. Nå. Okay. Nå. Jamen okay, han var nemmere end jeg troede. Jeg troede, det var en tredje fase. Plejer der ikke altid at være en tredje fase ved sådan nogle bosser? Det var der så åbenbart ikke. Ved du hvad, der virker som om, der, vi mangler noget i den her verden. Gør der ikke? Altså, hvorfor er der allerede sådan et hyggested her? Hvad? Jackpot! Igen, jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge dem til. Jeg har ingen anelse om, hvad jeg skal bruge de der mønter til. I det mindste i 3'erne og 2'erne, der ved man sådan lidt. Okay. Du skal bruge dem, fordi der er en stor idiot, der vil tjene en masse penge, som du skal, som sælger dig ting. Hvordan i alverden skulle vi komme derop? Det skal vi ved at gøre det. Ah, ninja. Så. Hops. Hops. Wow, og hop. Og hop. Og hop. Ja, tak. Hvad har vi herinde? Hvad? Der skal så være en nøgle et sted, som jeg ikke har til gengæld. Nå, den må vi så prøve at finde en anden dag. Ein anderes Tage, ja. Ich will nicht der treasure chest gefinden zu heute. Ja, jeg tysk er ikke lige mit stærke side. Og vi er tilbage ved The Animal Kingdom, eller hvad det egentlig hedder. Så vi har flækket bossen, så kan vi bare lade os hoppe til videre. Lad os hoppe videre og se, hvad der sker her. Ja, og de drager, som stadig er fanget i... Når du har reddet 50 drager, så har... Har jeg ikke reddet 50 drager? Jeg har reddet 48. Nå for delen, så vi sidder rent faktisk fast lige nu. Nå for delen, så må vi jo... Okay, vi går i guidebogen her. Så vi har to. Vi mangler... Hvad mangler vi mere? Vi mangler to æg her. Vi mangler... Jeg føler, at der mangler simpelthen at finde en bane, måske. Måske mangler vi at finde flere baner. Simpelthen. Men hvad med bare den her bane her? Nej, der har vi fundet alt. Det er det idé, om man bare skal gå tilbage og så bare finde en bane. Tårerne sup mangler vi en masse i. Hvad med, hvis vi går tilbage til en af de første verdener? Jeg føler, at vi mangler at finde noget her. Okay, lad os se, om vi kan finde en bane i den her verden. Terrassetingen har vi fikset. Det var ikke et smart sted at lande. Okay, vi flyver bare tilbage til nogle af de tidligere verdener. Det er pinligt. Ja. Men vi kan bare gå i guidebogen, så kan vi lige finde ud af, hvad for en bane vi har lyst til at tjekke ud. Så vi går i guidebog. Vi har 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4... der er to verdener her, hvor vi ikke har fanget det hele. Tørkedalen mangler vi en. Det kan være, vi skulle tjekke den. Vi tager til Tørkedalen med det samme. Okay, så der er en gemt i den her bane. Så det er så lidt, hvor delen det kunne være. Så jeg tænker lidt, vi løber lige lidt hurtigt igennem og ser, om kunne der være nogle steder her, hvor at vi mangler noget. Herover føler jeg ikke, jeg har været faktisk. Oh my god, jeg tror heller ikke, jeg har været her. Ej, jo, ja, vi har været her. Undskyld. Det har vi faktisk. Aha, så smutter vi lige længere frem her. Og vi gør lige nogle tricks her. Lad os lige komme herop på den her ting her, og så se, om vi kan kigge ud over banen. Det er sådan lidt hyggeligt at være tilbage i den her bane, faktisk. Det var nice. Det var heller ikke lige så svært på det her tidspunkt. Der var ikke sådan nogle psykopater over det hele, der prøvede at tage livet af mig. Nu, ja, okay, der er lige ved nogle stykker. Ham kan jeg ikke huske, slå mig. Det her sted kan jeg slet ikke huske. Ej. Au. Okay, slap af, fyr. Okay. Ej, nej. Jørgen. Nej. Spil nu ordentligt. Okay, drenge og piger. Jeg har måske fundet ud af, hvordan man kommer over til de drager der. Det er slet ikke det, man skal. Jeg tror, man skal her i starten over på den platform. Men hvordan gør vi det? Er det bare at svæve over herfra? Eller heropfra? Jeg tror, det er heropfra. Oh my god. Jeg tror, jeg har fundet ud af, hvordan man gør. Vent lidt. Oh my god. Det her, det var helt anderledes, end jeg troede. Ved du hvad? Nu tror jeg, at jeg har fundet ud af, hvordan man kommer over til den drage der. Det havde intet med det, der gør. Okay. Fordi nu tror jeg, at man kommer over på den anden side, ikke? Kommer man bare over på den anden side her. Men...
Eller hvad? Er der ikke en anden udgang? Nej, det var måske bare til det. What? Så er det så bare lige, om man ikke ved at komme herover kan svæve derover. Vent lidt. Det kan godt være, man kan det. Ved du hvad, vi prøver lige. Oh my god, det kan man. Oh my god. This is the way. It's the way. It is the way. Thank you, I found the dragon. Nå, det tog lang tid. Fordi jeg er noob. Sikke du svæver, Spyro. Jeg troede, jeg var fanget her for evigt med de grimme gribe på mit hoved. De fugle ser seje ud, men de smager godt. Flammestegt med en knivspids salt. Alle drager er fundet, og jeg fandt... oh my god, det tog længere tid, end det lige burde det her. Helt klart. Men sådan er det. Så er det bare, om man skal trykke vend hjem, eller om man kan gå videre til næste bane. Vi trykker lige vend hjem, så kan det være så sikker på, at det er gemt i hvert fald. Okay, vi prøver at tage til stenbakken nu. Og så lad os se, hvad der sker. Okay, så... er vi ved stenbakken? Det var da nærmest en af de første baner, der overhovedet er. Hvis der er en, så er det nok op på toppen af det her gøjl. Eller er det nede i den her? Det er nok nede i den her. What? Eller hvad? Jo, okay. Åh, jeg fandt ham hurtigt. Hold nu op. Okay. Spyro, hold øje med guldsmedens farve, som afspejler styrke. Når han spiser sommerfugle, forbliver han stærk. Som mig! Okay. Okay, der var simpelthen en dude lige der. Og der er en sted, hvor man, hvor man kan bruge en nøgle. Okay, så er vi allerede færdige der. Det tog ingen tid jo. Okay, lad os lige få fuld liv. Jeg kan ikke lide, at vi mangler noget. Sådan. Spis så den der. Yet. Så skal vi så bare tilbage til... så skal vi faktisk bare tilbage til den bage, vi kom til. Til dyretimmerne. Så der rejser vi lige hen igen. Der er meget rejsning. Eller hvad man siger. Okay, så er vi tilbage til ham her gutten, som kan få os videre. Jeg har det meget bedre nu, når så mange drager er blevet reddet. Hop op i ballonen, så viser jeg dig drømmevæverne. Er du klar til afgang? Okay, drømmevævernes verden. Okay, jeg elsker, at han lige hopper på ham. Hvad sker der for det? Nå, stakkels mand. Okay, så er vi i drømmevævernes verden simpelthen. Og her lander vi. Hold da op. Der er så spændende ud. Hvad sker der for ham der? Whoa! What are you doing? Okay, de kan transformere hinanden til... What? Det ser freak ud. Jeg har lyst til at se, hvad de gør. Jeg tror, de gør et eller andet med hinanden i hvert fald. Så meget mærkeligt ud. Det kan være, vi skal starte herovre, faktisk. Okay, ja, de laver hinanden om, eller hvad? Ham der, han er sådan... magiker-type. Der var altså en eller anden, der gjorde et eller andet om. Der var ved at skyde mig her. Kunne han skyde langt fra, eller hvad var det for noget? Jeg ved ikke helt, hvad der skete der. Det var meget freaky i hvert fald. Hej. Okay, det er sådan en fe-fyr. Okay. Jeg kan ikke lide ham. Og her har vi det hjemsøgte tårn, tror jeg, den hedder. Lad os lige få gemt herovre. Lad os lige befri ham her, fyren. Okay, nu er det sådan nogle svampe, eller hvad? Ja, det tror jeg, det var. Hvad hedder ham her? Matsi. De fjolser, du ser i denne verden, er uovervindelige. Men det betyder ikke, at de ikke skal angribes. Lyder fint med mig. Hvad? Uovervindelige? Det forstår jeg ikke meget af. Okay. Er I uovervindelige? I får da tæsk. Nå, okay, de kommer faktisk tilbage. Ja, okay. Nå, ej, hvor sjovt. Nå, så alle kommer måske tilbage. Lad os lige se. Det er de hjemsøgte tårne, tror jeg, den hedder. Lad os komme ind til den. Så er vi ved de hjemsøgte tårne. Spændende. Hvad gamle her. Jeg føler, at man kan genopleve ham her, eller sådan noget. Det kan være, det finder vi nok ud af. Nej, det er jo... Næh, hvad? Man skal måske gøre noget for... Okay. Okay, det kan være, at vi skal finde et eller andet for at komme ind, eller hvad? Eller åbner den her? Okay, den åbner sig bare. Vent lidt. De skyder med et eller andet, som gør ting levende. Oh my god. Okay, men det er måske slemt, at de gør det. Hvor kom det fra? Eller hvad? Hvad foregår der? Au! Okay, ham tror jeg bare, at vi skal holde os fra. Det var lidt free. Vil han springe sig selv i luften? Hvem er det, der genopliver ting her? I do not like this. Au.
What is this? How do... How is... Hvordan... Jeg fatter ikke, hvordan tingene virker her. Ah. Okay. Hej, dame. Nu er jeg superdrag. Farvel. Okay. Okay, så hvis man skal have alle sammen, så skal man også lige tilbage og fatte det, hvis man har alle diamanterne. Har det. Okay, så hende der, fedamen, hun kan gøre sådan, at vi kan dræbe den der. Ellers, ved du hvad, den der, den tror jeg også, vi kan ødelægge. Sikkert. Men det er lidt. Jeg vil gerne lige have et kys til. Så lige... Ja, tak. Sådan. Yes. Okay, han flikker også lige dem der. Nice. Ja, vi skal lige ned af ham der, når vi nu kan. Hvad ved du bare? Spiller smart hele tiden, ham der. Sådan, væk med jer. Så sådan gør man det. Jeg var lige sådan, hvordan i alverden fungerer det her? Der er noget her. Okay, måske skulle vi have været videre hurtigt. Åh nej. Der kommer liv med alle sammen nu. Okay, vi skal lige have noget liv her. Sådan. Au. Farvel. Oh my god, den kan vi ikke åbne. Oh my god, ham vil vi gerne redde. Kosoko. Hey Spyro. Alle drager ved, at der er magi i et fekys. Se, hvad det kan gøre for din ildkraft. Ja vel, fyr. Au. Det gør nas. Lad være. Hold jer fra mig. Okay, det gik. Alt går. Okay, der er sådan en dame igen, der kan give os nogle superkræfter herovre. Og lidt super magi. Haps. Men det... Så er det bare, om man gider at løbe tilbage, eller man skal løbe frem. Man skal nok løbe tilbage. Vi skal nok have tisket dem alle sammen, eller sådan. Lad os lige få nogle diamonds. Are they forever? Hvad så? Hej, dame. Sådan. Fulde mulle på. Så der er ikke meget tid. Der er godt nok ikke meget. Er det bare det? Og wow, det var måske bare det. Okay. Så hvis man gerne vil dræbe dem, så kan man tage tilbage og gøre det. Og få alle tingene. Jeg vil egentlig helst have alle dragerne. Jeg er bange for, at vi... Oh my god. Okay, så her der skal vi faktisk bare løbe. Jeg er bange for, at vi løber... At vi ligesom ikke kan komme videre i spillet, hvis vi ikke finder alle dragerne og sådan noget lige pludselig. Okay. Haha. Hvad ved du, hva'? Der må... jeg skulle sige, der må være en dame her, der kan kysse os. Hvad ved du, hva'? Der var jeg lige ved at hoppe op i den der. Jeg tror ikke, vi er udødelige, når vi har det her. Jeg tror bare, at vi... Vi slår hårdere. Au! Kan du lige hjælpe os her, dame? Kan du ikke hjælpe os? Please. Hilfe! Okay, man skal stå præcis på det rigtige sted. Det var det, der var galt. Hold da væk. Okay, det er slutningen på banen, simpelthen. Okay. Jamen, så skal vi ikke... vi mangler lige nogle drager, tror jeg. Okay, hvor delen kan vi finde nogle drager her? Jeg føler lidt, at vi mangler vi det. Altså, jeg ser guidebogen. Vi mangler to drager. Så kan vi ikke gå for den der bane. Vi mangler simpelthen. Der er så en drage lige herinde, kan jeg se. Ej, okay. Du har mange skatte der. Det er vildt nok. Lutalo. Hold på dine horn. Her kommer Spyro. Tålmodighed, lille du. Du får snart mulighed for at kæmpe mod den allervigtigste. Nasty Nork. Nasty Nork. Er det den sidste verden, eller sådan noget? Nå, det kan det godt være. I don't know. Ved du hvad, du fik så lige... Jeg så, der var en masse kister herom bagved. Dem vil jeg rigtig gerne gøre noget ved. Kunne vi få lov til det? Ej, for... Åh, ja tak. All the cash.
Jeg synes, vi skal finde den sidste drage. Jeg har det ikke godt med, at vi mangler en drage i den her verden. Det kan også være, at det her det er den sidste verden-agtig, og at det ikke er så vigtigt. Men så har vi fundet den. Ekstra liv. Kunne være meget rart. Au, nej. Yes, tak skal du have. Okay, vi flyver Lester stille hernede. Og så prøver vi lige at se, om vi kan se noget her. Den der dome har vi været. Det er jo starten af banen, det der. Vi kan også svæve derned, tror jeg. Jeg kan godt forestille mig, at det var derovre. Kunne man hoppe? Er det sådan noget, man kunne løbe hurtigt tilbage, måske? Hvad sker der her? Okay. Det kan godt være, det er et eller andet med at løbe. Okay. Hvis vi ikke helt kan finde ud af det, så bliver det bare sådan her. Okay. Ved du hvad? Eller hvad? Gider vi finde den sidste drage? Det kan også være, det er sidste verden jo. Så behøver vi måske slet ikke at finde den sidste drage. På den anden side, hvad er det herude? Her har vi været. Nu bliver jeg helt forvirret. Hvad? Kunne du spise den der? Jeg synes, hans rækkevidde på at spise dem der ikke er så god. Der er et hul deroppe. Hvorfor er der et hul deroppe? Det hele virker mystisk. Hvorfor er det her sted så mystisk? Eller vi smutter bare videre. Er det her for at komme ud af verden? Oh my god. Jo, det er. Det kunne også være det herovre. Fuck at tage. Sådan lige før udgangen måske. Ej, eller også skal man bare dræbe alle dem der. Det kunne også godt være. I smutter ud, for det er også ved at være på tide, at jeg stopper det her afsnit. I må meget gerne trykke på mit ansigt for at blive medlem af Bjørnebanden. Tryk lige her. Der er sådan en stor knap. Tryk. Så bliver jeg medlem. Og så like og kommenter, fordi så bliver YouTube glad. Vi ses i næste afsnit. Hej hej.